Hej og velkommen. Her er en rute rundt i den gamle by, som tager cirka 1 til 1,5 time. Det kommer an på, hvor mange bygninger du går ind i. Denne rute har et slags tema, det vil sige, at du går rundt i en tid og ikke springer frem og tilbage.